Her er et tydeligt bevis på, at ja, ser på grund af regn, ser på grund af manglende vedligeholdelse, at folk de har udvidet spor, og det duer altså ikke. Det er ikke det, der er meningen. Og hvis man gør det, og de bliver for store, så kommer Naturstyrelsen og brokker sig over det. Så vi kan lige så godt lade være. Og så bare prøve at køre efter, sådan som det er. Nu lukker jeg den her. Vær venlig at følge det originale spor. Så vi ikke får mere bøvl, eller får bøvl. Fordi det gør det bare mere besværligt for os, der går og bygger. Både fordi nu skal jeg ud og renovere det her, hvilket måske godt kunne have ventet. Men også som sagt, Naturstyrelsen, hvis de opdager, så får vi helt sikkert en kommentar på det. Så vær venligst, vær med det. Sådan. Det er det, de kan gøre nu.